Det er her. Jeg har stået i nat. Altså fantastisk udsigt. Også stå op til. Men heller ikke i nat har ikke lige været den bedste nat. Ja. Der er is på indersiden af selvflagen. Så ja, det var, man har været lige omkring minus en enkelt grad eller så to. Morgens menu er selvfølgelig havgrød. Det er super lækker. Her har vi en shell-tank, hvor der er gratis internet og strøm. Så en plan kunne godt være at sætte dig ind og redigere en YouTube-video i dag. Og så i dag er det søndag, så måske se om jeg kan finde en kirke, hvor der er gudstjeneste. Og så finde nogle åbne mennesker, som kunne gå på at poste mig til i morgen. Og så kan jeg blaffe ud i morgen. Yeah. So here are some trees you can stay in. Yeah. Or you can stay in our house if you want. Really? Yeah. Okay, hvad sker der lige her? Jo. Det her er Inge Maj. Så efter jeg var færdig med at redigere, tog jeg i kirke, mødte en masse søde mennesker og fik lov til at køre med Inge Maj ud på en højskole, hvor jeg kunne sætte mit telt op. Got a bed for you and towels and a shower and awesome. So these are classrooms. Ja. And then an auditorium and then we have students staying up there as well and then there's dorms all over the place. That's the Hey. He's 23. He's hitchhiking to North Cape. So I've just said he could just stay in the house. Yeah. This is fantastic. Okay. So this is our house. Yep. Guess you can stay here. Yeah. This is awesome. We'll get a sheet for the bed. Okay. Wow. Thank you so much. Yeah. Hello. Og så var jeg med over på højskolen, hvor jeg hyggede med eleverne, spillede kort, billard. Og så var jeg også med til aftensang. Jeg var helt oppe at køre over at lige meget hvor man tager i verden, så er der altid en kirke, man kan komme til. Inge Maj og Ole, de er taget på arbejde, så de sagde, jeg kunne bare blive så længe jeg har lyst. Og, altså, jeg har hele huset for mig selv. Jeg kunne fylde vand, jeg kunne spise. Det er fantastisk, den her gæstfrihed, man oplever. Men jeg tror nu, at jeg vil fylde mit vand. Tak. Og så hit the road. Hello. Tak. Tak. Thank you. Carco. Carco. Okay. Carco. And it's from Vejle. Yes, from Vejle. You picked it up in Vejle. And bring Bodø. Bodø. Are you going to Bodø? Yes, yes, yes. Actually, I'm going also to Bodø. You know? Yeah. Ah, okay, go! Wow, perfect! Canon! Wow, that's pretty cool. Jeg fik simpelthen koden til det her truck lounge, hvor jeg kunne spise min frokost, inden jeg skulle med færgen. Så er jeg på færgen til Moskenes. Så om I kan høre, så blæste ekstremt meget, men det jeg prøver at forklare, er, at vi skal sejle herover til Lofoten. Så er vi i Lofoten, så skal jeg bare lige til den næste by, så vi kan finde lift eller sådan noget. Der er ikke så langt, men så vi kan begynde på vores første rigtige hike up the mountain. Hey, can I ask something?
Yeah. Are you going to Reine? No. No, other way. Okay. Reine? Reine? Yeah, can I go with? We don't have space. You don't have space. Oh, okay. Sorry. It's okay, have a good day. North, Reine, the next town. We are going to Reine. Yeah? Yes. Awesome. Okay, bye. Bye. Så, det var easy peasy. Så tror jeg, det er der, vi skal op. Måske. Så, ready to climb some mountains. How far is it? 30 minutes. 30 minutes. So this is halfway? Yes. Awesome. Do you mind taking my backpack to the top? Okay. Thank you. Have a good day. Wow. That's the reason why. It's pretty cool. Maybe. Are you? No. Så vi lavede smad. Og så rigtig lejre indflydelse, og ej, hvor det bare godt, og ej, hvor det bare smukt. Jeg synes, jeg bare lige skal vide, at det også er pisse koldt. Og jeg trykker mine fingre ret meget. Jeg tror, aftens mission, eller nattens mission, er at prøve at sove under sådan en lille bro her. Så der, jeg skal sove i nat. Nu håber jeg, at jeg kan holde varmen. Ja, ellers ved jeg ikke, hvad jeg gør. Herovre på det her. Klokken er nu 5 minutter i 12 om aftenen, og det her det er udsigten. Det er altså ikke dårligt. Det er ikke for dårligt. Good mornings. Så er vi fremme ved dagens vandre sted. Folk der kommer ind på byen. Og vi skal have en ting her. Og så kan vi holde ind her god plads. Vi skal ned og over på os. Nå, der er lige en der lige har holdt derovre på vores bygning. Jeg har kun noget større i 5 minutter. Hvad kan gøre? De var her i guld, og så var der så mye fugle på vores. Det var lidt sådan, at skulle se, om de var der. Men ja. Det kunne ikke se det. Åh, oh, det kunne være cool. Hej. Hva? Don't drive it all the way to go. That's okay. Okay. I'll get you a couple of miles. Yeah. Great. Yeah, sure. Awesome. Tak. Hvad er det, Martin? Kenneth. Åh oh, ja. Okay, jeg har lige mødt de her piger, franske piger, som tog med i bilen, og de skal præcis ind til den samme hike, som jeg skal på. Så nu skal vi på hike sammen op her. Jeg har lige taget afsked med de fede franske mennesker. De kørte mig til, jeg har lyst til at kalde den solværv. Solværv eller noget. Og de gav mig lige lyst til bare med vejen. Så planen er... jeg har lige brugt banen sammen på 5 sekunder. Planen er, at der er fisk. Se om jeg kan fange en fisk til aftensmad. Sove deroppe. Et eller andet sted. Blot videre herfra i morgen. Det er faktisk fint blot sted. Ja. Jeg lige fisk lidt, uden held. Jeg er helt smadret, så jeg magter ikke med. Jeg tror bare, at jeg kommer til at sove her.
står jeg selvfølgelig på pasta. Eller suppe. Ja, jeg står lige på suppe. Det er skilt mod Tromsø. Så. Skål med lift. Hej. Ja. Hvor skal du? Ja, nej, Tromsø. Ja. Ja. Ja, perfekt. Men jeg har været det er dag 8 i Norge nu, så jeg er ved at vende mig godt til norsk. Ja. Kul! Espero que si. Ja, tak så meget. Jo, hvor det hyggeligt. Ja, det var hyggeligt. Det var en lang tur. Ja, det var veldig godt. Så masse lykke til. Jo tak, jo tak. Åh, ja. Så langt, så godt. Jeg er godt nok ved at være godt smadret. Det er også dag 8 af min tur til Nordkap. Jeg kan godt bruge et bad. Jeg kan godt bruge at vaske mit tøj. Mine super sukker, de hænger her. Der er virkelig meget sne nu. Jeg er lidt spændt på, hvor vi skal sove i nat. Men nu er vi simpelthen også nået dertil, hvor vi kan hive Nordkap-skiltet frem. Og nu er der ikke så langt tilbage.